altså man hører jo om det er svært at starte, men det bliver ikke konkretiseret så meget. Nej. Og det bliver slet ikke på, altså jeg tror også selv, hvis man snakkede om det, er det jo noget andet at stå med følelsen på egen krop og stå i situationerne. Men nej, der er ikke vildt meget fokus på det, selvom hvis man har en omgangskreds, hvor man kan snakke om de ting, hvilket jo er rart, så er det stadig en ny følelse. Det man oplever på vagter, det er jo, at der er nogen, der ringer til en, som har brug for at få afklaret nogle ting, og det er jo ikke noget, man har prøvet som studerende at stå med sådan en telefon og skulle finde ud af. Altså man kan ikke putte sig på samme måde. Så det tror jeg, det var den største stressfaktor for mig på de første vagter. Det var det her med, hvad ringer de med, og er det noget, jeg kan svare på, og det finder man jo ud af, når man har en god bagvagt, der hjælper. Men det tror jeg var det, der fyldte mest, men det er ikke sådan en konkret spørgsmål, jeg kan komme med. Der er nogen, der ringer. Og så måske at føle sig utilstrækkelig i virkeligheden, og måske inkompetent, ikke, til hvor man er. Nu er man læge, nu skal man træffe beslutninger og vurdere ting, og man har ikke rigtig noget grundlag at gøre det på. Altså, det har man selvfølgelig, fordi man læst, men sådan klinisk har man jo ikke. Nej. Så sådan, og dem, der ringer, de ved ikke, hvor man er. De forventer, de aner ikke, det er ens første vagt. Det kan lige så godt være en introlæge, de ringer til, som har også været i KBU der og ved alt om et specifikt emne. Og ja. Men jeg er helt klart, jeg er enig i følelsen af at være utilstrækkelig. Jeg oplevede i starten, at jeg fik at vide af uddannelsesvejlig overlæge, at nogen havde været opmærksomme på, at jeg måske ikke var helt klar til min første nattevagt. Og der skulle være lidt mere fokus på, at jeg skulle have nogle flere forvagter om dagen, før at jeg kunne indgå efter 2 uger i min første nattevagt. Og det oplevede jeg som et kæmpe nederlag. Det var rigtig svært, fordi at jeg tænkte, at det er fordi, jeg ikke har gjort det godt nok, og jeg er vurderet uegnet til at være læge, og jeg fik kørt det fuldstændig op i mit eget hoved, men mødte faktisk, at jeg blev grebet rigtig godt. Mine kollegaer, der sagde det til mig, som også var meget opmærksom på, at det egentlig handler om, at nu skal jeg bare have mere, altså fortsætte med at gå på mod, og det skal nok blive godt, men at det egentlig er for at passe på mig. Og der synes jeg også, der har været svært ikke at sammenligne mig med dig, og tænke, hold op, det kører bare for Anders, og altså selvom det har været rart at kunne snakke med hinanden om, at det er svært, så altså, det er svært ikke at sammenligne sig og tænke. Og det tror jeg er helt normalt. Det tænker jeg også. Og det er også vigtigt at sige højt. Men vi kommer nemlig med noget. Jeg er 2 forskellige personer, og ligesom alle andre, alle er forskellige, men jeg kommer med noget forskelligt, og kan byde ind med noget forskelligt måske også. Jeg tror også, vi har snakket om på et tidspunkt, at man kan have de samme følelser, men håndtere dem forskelligt og vise det forskelligt, så vi har nok haft det på samme måde et stykke af vejen, men nogen viser det mere end andre, eller kober forskelligt med det. Kober forskelligt, ja, præcis. Ja. Jeg havde en oplevelse med en radiolog, hvor jeg skulle konferere noget. Jeg havde først, det var egentlig til stuegang, jeg skulle konferere det med første speciallæge. Der var ligesom lagt en plan, jeg skulle konferere det med den her radiolog, som så virkelig ubehagelig i telefonen, og hvad skal man sige, sviner mig lidt til, eller i hvert fald ikke særlig rar, og hvad skal man sige, taler lidt ned til mig, fordi jeg er på et andet niveau end han er. Jeg er KBU-læger, han er speciallæger, og det var da rigtig træls at opleve, at skulle stå op for sig selv, og føle, at man havde gjort et godt sådan grundigt stykke arbejde, gjort det med konfereret med speciallæger, og ligesom have styr på en plan, så faktisk skulle påtales, at det ikke var godt nok det arbejde, man havde gjort. Der skulle man ligesom stå op for sig selv, og stole på, at det, man havde gjort, var godt nok, og at man ikke skulle finde sig i det nødvendigvis. Men følelsen af at få voksen skal ud, var ikke sådan særlig fed. Det var noget, man tog med sig hjem. Jeg har oplevet nogle situationer, hvor det er nogle ret komplekse forløb med de patienter, hvilket jo er forståeligt, fordi det har været langt forløb, og frustrationen vokser og vokser. Og så kan jeg godt have oplevelsen af, at så kommer jeg ind som KBU-læge, der ikke er et speciallæge i lige kirurgi i det her tilfælde, og
det er sådan lidt svært egentlig at få overblikket over forløbet, og hvor man lige skal starte, og det er også meget utilfredsstillende at sige, men der kommer en voksen i morgen til stuegangen, der kan snakke med dig om det, fordi man vil jo gerne give dem en ordentlig behandling og afklare. Men jeg tænker også, det er også vigtigt at stå ved, at der er også nogle begrænsninger, man har, og det jeg oplever egentlig oftest også, at når man møder dem med den tilgang, at ikke med ydmyghed, men en forståelse, så går det egentlig meget godt tit i de situationer, hvor patienter og pårørende har paraderne oppe og har haft et svært forløb. Og jeg har egentlig også haft bedre erfaring med, jeg synes, det var svært i starten at indrømme over for patienter, hvis der var noget, jeg ikke vidste. Men jeg har egentlig også opfattelsen af, at de kan se det igennem en. Men der er det jo helt fair, at der er bare noget, der ikke er vores. Men selvfølgelig gør man det bedste for at svare på det bedst muligt. Men det lærer man også med tiden, synes jeg. Bare på et halvt år rykker man sig ret meget. Jeg starter flere KBU'er sammen. Der starter man jo begge to meget usikkert. Og der er man usikker sammen. Og der er det jo, det var det for os. Jeg tror, det første vi sagde til hinanden, sådan, vi har hinanden, da vi startede. Og det er lidt den følelse, man har, at man kan gå til hinanden, hvis man har oplevet den træls. Fordi man er ligeværdig, man er lige usikker. Men generelt er det jo en god ting, og har været godt for mig. Jeg tænker også for dig at snakke med de kollegaer, der er på afdelingen. Det kræver selvfølgelig, at der er et godt miljø til, at man tør at komme og snakke med sine kollegaer og sådan noget. Det har vi jo så oplevet, synes jeg. Og så man selv tør. Og man selv tør. Ja, det er jo altså, det går begge veje, ikke? At man også selv giver udtryk for, at man er usikker, for det er ikke nødvendigvis alle, der kan se det. Nej. Ikke lige mig, men jeg er god til at vise det og sige det, og det er også egentlig min strategi, det er at snakke højt. Men hvis man nu er god til normalt at gå og skjule det, eller man tænker, at man skal bare have styr på det som KBU-læge fra start af, og det skal man nemlig ikke, men at det er vigtigt, at man får åbnet op og snakket med ens kollegaer ved tvivl. En anden ting er jo også, at man måske har følelsen af, at eller har alle de her følelser, men de steder, man er, ved også godt, at man er KBU og har ikke de samme forventninger nødvendigvis, som man selv kan gå ind til det her med, og det er nok også sådan, vigtigt at tænke over det i hvert fald, i forhold til at mestre, når ting er svære. Det er jo, man laver jo, som vi snakker om, man laver mange ting meget konkret på studiet, men det er jo nok også i virkeligheden, at derfor man føler sig så usikker, fordi der er flere måder at tolke ting på, og det kræver, at i den her setting, der tager vi det her valg, og når det er sådan her, så tager vi det andet valg. Det kan være svært at navigere i. Og der er noget, der kommer med klinisk erfaring igennem tiden, og det er jo den erfaring, vi læner os op af hos vores kollegaer, og som vi også selv får undervejs. Ja, så tror jeg, det er så lidt, måske lidt noget andet, men jeg har i hvert fald oplevelsen af, at det er meget fagligt på studiet, men man er i virkeligheden også en, der skal løse en masse problemer. Og det skal man lære at løse. Hvordan løser man et problem, og hvad er det for nogle mennesker, der skal involveres i den proces, og få ting til at ske. Altså noget af den kirurgiske afdeling, så det er også med at få sat folk på OP-programmet og sådan noget, men det er jo sådan noget, man skal have ting til at ske og koordinere det, og det er jo en helt anden dimension af, hvad man lærer på studiet. Det er jo egentlig sådan fra dag 1 lidt som ledere, uden man måske føler sig klædt på til det. Det synes jeg var rigtig svært i starten. At lære at tage beslutninger. Og lære at stole på. Også tro på det, og tro på, at det er det rigtige, jeg har gjort. Og også huske på, at den beslutning, jeg tager nu, selvom patienten muligvis får det dårligt dagen efter eller dagen efter igen, så er det ikke nødvendigvis, fordi jeg har taget den forkerte beslutning, men det er sådan forløbet foregår, og så tager man en anden beslutning dagen efter. Man bliver virkelig en problemløser. Fra første dag, man møder ind. Og bliver trukket i fra mange, synes jeg også, selvom at vi er de små læger. Så står man med meget, man ikke bliver regnet med, og som også er svært at klæde på til. At jeg ikke var nervøs, da jeg skulle møde ind, og jeg havde ikke brug for at møde ind meget tidligere for at sidde og prøve at få et overblik over, hvad foregår der i afdelingen. Jeg vidste ikke engang, hvordan jeg skulle få det overblik. Og en helt anden ro og en helt anden tilgang i forhold til, at
lige meget hvad skal det nok gå, og jeg finder ud af, hvordan jeg finder ud af det. Men ja, kæmpe forskel. Ja. Det tror jeg virkelig sandt, det der. Men man skal nok, man har lidt mere tro på, at man kan løse tingene på en eller anden måde. Ja. Og man ved også, at man kan sagtens spørge ens bagvagt, hvis man er i tvivl, og selv hvis bagvagt står på et andet sted. At helt galt kan man finde en anden. Ja, så kæmpe forskel på en god måde. Altså jeg vil sige, at det skal nok gå. Du er god nok. Og man kan virkelig nå at rykke så meget på 6 måneder. Og man lærer på en helt anden måde, end man gør på studiet. Ja. Det er fedt. Det er faktisk ret fedt, når man lige kommer igennem den første tid. Ja. Der er alle presset. Ja. Altså, det er nok få, der i virkeligheden kommer ud og ikke er presset de første måneder. Så kan det være, der er et eller andet galt, hvis ikke man føler det. Måske. Alle er nok ret presset. Ja. Altså det lyder måske lidt, men det er virkelig vigtigt. Altså det er også bare et arbejde. Altså jeg ved ikke, om det er et godt råd, men det er det jo egentlig, og man gør det bedste, man kan, når man er her. Og så kan man heller ikke gøre mere, og det er virkelig vigtigt at passe på sig selv. Og der har jeg oplevet lidt, at jeg nogle gange vil yde lidt for meget, tror jeg, så får presset lidt for meget, og egentlig ikke får sagt fra, fordi det er okay. Der er, altså, hvis der er en for stor arbejdsbelastning, så er det også vigtigt at passe på de ressourcer, man har. Og det er ikke et nederlag at bede om hjælp. Det der med at spørge, og ikke være bleg for at spørge, det lærer man rigtig meget ved. Og det kan være vildt grænseoverskridende at spørge for 10. gang, eller for 15. gang. Ja. Måske nogle gange om de samme ting i starten. Men man har måske ikke rigtig man har jo selvfølgelig en bolig forudsætning, men man har jo ikke sådan rigtig en anden forudsætning for at vide de der ting, som sker meget specifikt på en afdeling måske. Ja. Så det tror jeg er et godt råd. Spørg løs. Og så også huske på, at man kan ikke undgå at sammenligne, men vi kommer med forskellige forudsætninger, og dem vi sammenligner os med har jo tit meget mere erfaring, end vi har, medmindre det er selvfølgelig også på kommune-niveau, men når man spørger en kollega, der bare ved alt, jamen, de har også været der længere tid, eller måske lavet noget andet, eller så er man selv bedre til noget, eller ikke bedre, men så kan man have med nogle andre styrker end vedkommende. Men prøv at lade være med at sammenligne for meget, og så bare lære af det, de kan give. Jeg skal nok på en eller anden situation lære at være i rollen og føle sig klar. Spørgsmålet om det er på en god eller en hård måde, men helt sikkert. Jeg er helt enig. Jeg tænker også, at jeg føler mig meget mere klar nu til at skulle videre til noget andet, og jeg føler også, at overgangen den her gang bliver mindre. Der er ligesom et kulturschok i starten, når man kommer ud og bliver læge, men man får så meget, man bliver klædt rigtig godt på, eller man udvikler sig meget i løbet af et halvt år, og selvfølgelig lige om lidt, jeg er spændt i forhold til, at nu skal jeg til at lave noget helt andet, og det er et nyt sted, og det er nogle helt andre patienter og problemstillinger. Jeg kommer helt sikkert til at være sat tilbage i starten, men jeg tror, den følelse i forhold til, at man lærer at tro på sig selv, og tro på, eller at finde ud af, hvordan håndterer man de her situationer, hvordan bliver man en god leder, hvordan tager man beslutninger, og at den følger med.